Dämonen des nächsten Mal, Frege, Thomas. Frege und Thomas Meilmann, tror jeg. De er sgu deroppe hele sommeren og skal have store ben og arme, jeg ved ikke hvad, så de giver den i hvert fald god. Så vil jeg også lige sige Valdemar Kiesum. Ja. Det bliver det til gengæld kun overkom. Han skal have, altså det er strandtræning, det er så, så er der lidt til armene og sådan lidt værd, og så er der jo også Joachim, han er jo også skruet op. Det er også en seriøs sportsmand ude for banen også. Så de to fiskeminister, de sidder vist her. Ja, det tror jeg også. Der er kort og godt. Ja, det synes jeg, landet ligger nede i ommeren. Ja. Der vil de høre historien for de unge drenge. Og ja, der kan man sgu godt lige komme en enkelt en eller to ny og ned. Jeg ved ikke, om nogen der snorker, men der er altid nogen, der sover. Og der er altid nogen, der er røvkedelig på en bustur. Ja, vi har en, der snorker. Har vi det? Ja. Mathias Herlev. Det er jeg ikke rigtig. Han kan godt snorke. Men sådan nogen som Jeff og Mike, de sover altid. Jeg har aldrig snakket med dem på en bustur. De sover altid. Mathias snorker, det er ikke. Ja, men han kan godt snorke lidt, men ellers er det faktisk ikke så sådan. Så det er lige til at holde ud. Der er mange, der går i det der, altså i Ralph Lauren og sådan noget. Det er sådan en rimelig bred stil på holdet, ikke? Så jeg ved ikke, om man kan sige, hvem der går i det dyreste tøj der. Jeg synes, alle går i sådan en rimelig fedt tøj. Ja, men der er ikke en, som skiller sig sådan rigtig ud med bare dyrt tøj, rigtig dyrt tøj på hver eneste dag. Alle er god stil. Ja. Så det er også vores sted, ikke? Så. Vi har en, der altid skal komme for sent. Og det er Valdemar Kiesum. Altid når vi sidder der i bussen og skal til at køre, så kommer han lige luskende der ved sin skoletaske og kommer med den ene undskyldning og den anden. Han er sidste mand. Han har i hvert fald fået nogle bøder for at komme for sent. Ja, det har han gennem tidens løb. Men ellers er folk faktisk meget gode til at komme til tiden, så har vi så dem, der kommer ind fra København, som nogle gange kommer lidt for sent. Rosenthal og Tobias og P. Det er altid sjovt at være i byen med Jokse, faktisk. Ja, der blev der var meget, altså, til vores julefrokost, det var så sjovt. Han, fordi at han, altså, de drikker næsten aldrig rigtigt og sådan noget, så når vi rigtig kommer ud der, så er det sjovt. Han giver altid omgang i barn, Jokse. Det er sjovt at være i byen med ham. Der giver han den gas, og så er Nicolaj Philipsen jo også altid sjovt at være med. Så altså, når vi er sammen der hele holdet, der har vi det sgu altid. Ja, det er altid fedt at være sammen hele holdet. Det er også fordi, at det er vi ikke så tit. Også normalt, når vi lige tager en tur i byen eller noget, så er du ikke rigtig med den forholdet altid. Så det er fedt at have sådan en tur, hvor hele holdet er samlet i byen. Og hvor vi ikke tænker hockey, men bare har det sjovt. Den, der bor længst tid i badet, det må jo næsten være Lindhøj. Ja, Lindhøj. Han kan godt lide at bruge lang tid på alle ting, faktisk. Efter Brian, han har været, hvor Brian, han gik altid bad før og efter træning hele tiden. Og ja, det er nu kan Lindhøj lige... Så nu Lindhøj også begyndt at gøre det. Ja. Så det er før til hver træning og kamp, og jeg ved ikke hvad, så står han derude i badet og spiller fandango. Ja, det så på Lindhøj nu selv. Hvad er det? Ja, det gør Nikolaj. I ommeren tror jeg, det er helt klart Nikolaj. Jeg kan ikke komme på andre. Der er mange, der snakker meget, men du snakker hele tiden. Ja, det er jo, jeg vil jo godt have, at der er god stemning på holdet, og alle har det sjovt. Så jo, men ellers... Tobias Kiesum snakker også meget. Ja, han snakker også meget. Snakker om alt muligt hele tiden. Så jo, jeg kan da meget godt lide at... og stå og sprede lidt stemning og
og fortælle på røverhistorier en gang imellem. Rosenthal er altid lige ude efter træning, lige at sætte håret, selvom klokken den er 9:30. Men der hvor vi andre, der tager vi sgu bare hjem. Men ellers er det ikke rigtig sådan nogen, som sådan, virkelig står ud og bruger tid. Jeg vil sige, det valgte mig, at da Kisum havde langt hår, der brugte han også lang tid. Men han er blevet klippet nu, fordi Doc siger, han skulle blive klippet. I sin tid. Så ja, han går også ikke meget. Men han går ret i Rosie, han bruger meget tid på en spejl efter træning. Ja, han skal lige derud. Ja. Lige ud og se, om det hele stiller. Jeg synes, Thomas er altid sjov. Ja, Thomas, han er altid sjov at sammen med. Han er altid sjov at sammen med. Også på isen. Altså, imellem øvelser, så kommer der slashing og trash talk, og jeg ved ikke hvad. Så han er altid sjov op til... Så også fordi, at vi alle sammen driller ham hele tiden. han er altid sjov at drille og prøve at irritere. Fordi man kan ikke rigtig gøre ham sur, så man prøver at gøre alt for at gøre ham sur, men det hjælper ikke rigtigt. Så han er sgu altid en sjov fætter. Det er Thomas. Ja, han er også god for en dans eller to. Han danser altid om i skolen. Ja, det er også. Og i styrelokalet specielt, når der kommer Kanye West og Jay-Z på anlægget, så er han lige op og vise nogle moves. Altid godt med en dans eller to. Ja. Ej, det er også meget sjovt lige at stå og spille fandango med jommeren, lige at hoppe op på bordet eller et eller andet, og stå og spille stor kanon. Så det er også meget sjovt.